Gotta do better than walking out and dodging the surface. Every day I've been out praying my baby not hurt. Ay. All of the weather we doing, I promise it's worth it. Ay. Open the curtains, ay. Baby I'm certain. Så er vi lige kommet over broen til Sverige, så nu er vi i Sverige, og så skal vi tage en færge fra Sverige til Bornholm i Ystad, og vi sidder i en luksusbus. Mercedes. Symbols, I ain't gonna crash. Catch me in the cut, hun. Something like the duck running. I ain't coming with nothing. I know what they want from me. I can spot the fake loving. Så det er det simpelthen hytten. Entréen her, min venstre, og min anden ven, han skider, og han hygger sig vist lidt. Og så har vi min anden ven her, som er lidt ked af det. Og så har vi stuen her, med lækker sofa, fjernsyn og hele lortet. Og så køkken med skab og køleskab og ovn og det man skal bruge. Spisbord, det værelse sover med min ven Johan. Så har vi toilettet her, og bad og alt muligt. Så har vi terrassen her. Meget normalt, ikke så specielt. Så er vi på vej til Netto her. Vi skal handle nogle burger, altså det er fucking godt vejr. Og yes, det bliver pisse lækkert. Overvej lige, man går ud af Netto. Og så det her det første, man ser. Det er jo luksus. Så er vi i gang i køkkenet her. Jeg har skåret noget grønt. Og så er vi i gang med at lave noget bacon herovre. Vi skal lave burger, bare lige så I ved det. Burgerboller herovre. Det bliver skide godt der. Så er der med! Godmorgen. Vi er stået op for to timer siden, 2,5. Og vi er på vej til Hammershus nu. Så, og så kan I lige se den på udsigt. Og altså, jeg glæder mig bare fucking meget, og det bliver godt i dag. Og jeg er glad. Og det er skide godt, så let's go. Så er vi jo på Bornholmunden. Nå, vil du se? Nej, okay, ignoreret. Okay, jamen du må have det godt, farvel. Prøv lige at se det der, det er crazy. Jeg har aldrig været på Bornholm før. Fuldstændig vanvittigt udsigt. Vi er lige kommet ind på Hammershus. Grunden der er vi ikke inde i Hammershus endnu. Men altså vi er her, og vi har sådan en rundvisning, hvor der også er sådan noget, alle mulige forskellige rollespil og sådan noget. Vi får noget at spise, og vi er klar. Men det er sådan lidt lort, fordi vi skal have sådan noget, jeg tror vi skal have sådan noget tøj på, og vi skal, altså alt muligt jeg ikke ved. Men jeg ser hvad jeg kan filme, og jeg finder ud af noget. Lige ved siden af Hammershus, og prøv lige at se en udsigt vi har herfra. Det er jo hjertedødt. Vi er på vej mod Opalsøen nu. Jeg fik ikke lige filmet så mange clips op ved, Jeg fik ikke lige filmet så mange clips op ved Hammershus. Men jeg ser om jeg kan gøre det nede ved Opalsøen. Vi er fremme ved Opalsøen, og prøv lige at se det her. Det er vanvittigt. Og vandet er helt vildt flot. Det er sådan grønt, men den er sådan flot grøn. Og så glimter det helt. Jeg ved ikke om man kan se det på kamera. Men yes, det er i hvert fald Opalsøen. Wake up, get to it, ain't nothing about it. The only way to it is to it, know where you're running. Before that we cruising like the Caribbean with mileage. I'ma always be solid, I'm a young brother with knowledge. Go do the science, dog. Always I'm like a pilot, dog. Look in my eyes, I'm tired, dog. The time that it takes, I'm made for the space. Gotta build my empire, dog. I make sales, not a buyer, dog. You don't compare, he a liar, dog. Det var simpelthen alt for i dag. Jeg håber godt, I kunne lide det. Og så ses vi igen i morgen. Jeg fik ikke lige chance for at filme her til aften, fordi sådan, der var noget fødselsdag, og vi skulle aftensmad, og ja, der var ikke lige nogen chancer. Så vi ses bare igen i morgen på nogle fede clips. Godmorgen. Vi står inde i Bornholmertårnet, tror jeg det hedder, eller sådan lidt af et tårn. Og vi er lige på vej op. Så kan I lige se udsigten derfra, og så kommer der også lige nogle clips udefra. Og så skal vi i dag lidt til sådan Danmarks fineste sandstrand, og med noget, der hedder Ekodal, og sådan lidt forskelligt, så vi ses bare. Tell me who gon' rise and fall. I've been running for my flaws, still I'm standing 10 feet tall. Mirror, mirror, don't you lie. I can see it in my eyes. Vi står ved Danmarks fineste sandstrand lige nu, og altså det er crazy. Det er sygt godt. Prøv lige at se det her. Det er crazy. Her der er sådan lidt vådt.
Men herude er det helt blødt. Helt blødt. Så det er lidt crazy, men vi har ikke så lang tid her. Så jeg tænker bare, at vi ses på et andet tidspunkt. Jeg tror måske også, vi skal over til sådan noget Rokkesten, hedder det. Og så skal vi ellers bare hjem og hygge og have noget mad og sådan noget. Så ses. Vi er lige ankommet til sådan et Natur Bornholm, hedder det. Og vi har lige fået en lang rundvisning, hvor vi også så en af de rokkesten, der er her på Bornholm. Og nu er vi kommet ind til sådan et dyrested. Prøv lige at se, hvor søde de her skildpadder. De så bare chiller. Der er en derovre, den chiller bare. Så er der nogen der ligger og sover. Og så er der de dernede, som bare sådan er aktive. Prøv at se, hvor søde de er. Vi har også nogle fisk her. Og så har vi nogle andre helt små fisk her. Der er også en kæmpe skildpadde her. Vi kan lige gå sådan der. Oj, går den op? Den bunkede lige hovedet. Går den op? Der er også nogle slanger her. Vi ved ikke helt, hvad de laver. Man kan ikke se det så godt her. Men de hænger sammen på en eller anden sygt mærkelig måde. Det giver ingen mening. Jeg kan meget bedre lide den der. Den er meget sejere end de andre. Prøv at se, den er sådan stribet. Der er også løvefrøer. I kan se, der er en der. Og så er der en. Ja, den hopper nu. Den er aktiv. Se, den er der. Ui, og nu går den. Det er spændende. Ui. Vi har sådan lidt større frø her, som hedder en latterfrø. Som også er sådan grøn. Den sidder bare helt stille lige nu. Lidt kedeligt, men det er meget flot. Vi går her ved nogle skeletter og sådan lidt forskelligt. Og så spotter vi det der. Så det har jeg lyst til at læse om. Ej, okay. Yes, der er også et stort akvarie her. Og prøv lige at se, der er sygt mange fisk. Sådan forholdsvis store, vil jeg sige. Prøv at se. De svømmer bare her rundt i flok. Og så herover der har vi en helt stille fisk, så bare helt stille. Laver ikke en skid. Og så har vi en fladfisk her, som svømmer op nu. Kæft, det ser sjovt ud. God aften. Vi har lige været oppe og spise noget mad. Og så har vi været i poolen. Og nu skal vi bare have lidt aftenhygge her. Jeg tænker bare, at jeg vil sige godnat herfra, fordi at jeg nok ikke når at filme mere. Så vi ses i morgen. Vi har en her, som er i gang med at lave sådan noget glas inde i sådan en smykkebutik. Det ser vildt ud. Ja, ikke smykkebutik, glasbutik. Vi går rundt i Gudhjem lige nu. Vi cykler herned. Vi har først lige fået vores telefoner lige for lidt tid siden. Vi har også været oppe i sin kirke, men der måtte vi heller ikke have vores telefoner. Så det kunne heller ikke filme fra. Men vi går rundt i Gudhjem. Og det er lige så lige før. Det var sådan en glasbutik-agtig noget, hvor de stod og lavede det inde bagved. Og så kan man bare gå ind og se, hvordan det fungerede. Og så har jeg også lige købt en gave til min søster. Sådan inde i sådan en smykkebutik, der lå lige ved siden af. Men lige om lidt får vi taget vores telefoner igen, fordi vi skal samles og have nogle pandekager, så det kan I heller ikke se noget af. Men ellers så får I måske noget i aften, det ved jeg ikke. I hvert fald så er det her Gudhjem. Det var simpelthen alt for den her Bornholm-vlog. Jeg håber godt, du kan lide den. Husk at gå ned og like og abonnere, det kunne gøre mig meget glad. Så vi ses bare i den næste video.